Velkommen til Utzon Center. I dag er det blevet tid til en UTZON D.I.Y. Vi skal nemlig lave kalejdoskoper. Et kalejdoskop, det er en mønsterkikkert. Og det er faktisk helt vildt nemt at lave sådan et kalejdoskop derhjemme. Det eneste, man skal bruge, er et paprør eller købe sådan et her, som allerede har et hul til øjet. Og indeni, der har vi sådan noget spejlmateriale, som man skal bruge, så man kan lave den effekt, som et kalejdoskop har indeni. Så skal man bruge en masse nice nips til at lave sine mønstre ud af. Så skal man bruge noget mønstret papir. Og saks og lim. Tada! Tada! Diana, ved du godt, hvorfor det er, at vi skal lave kalejdoskoper i dag? Ikke rigtigt. Det er fordi, lige herude bag ved os, der er vores store udstilling, der hedder Rumtosset. Og i den udstilling, der er der en installation. Installationen den er lavet af en tegnestue, der hedder JAJA Architects. Og de har faktisk omdannet Rubia Knude Fyr, som ligger her i Nordjylland. Der har de lavet faktisk et ret fint kalejdoskop indeni, der trækker lys ind i det her fyr. Et fyr, det er jo sådan et lille tårn, der lyser ud til vandet, så sejlere de kan se, hvor kysten er. Men nu efter, at det her fyr det er nedlagt, så er det jo bare sådan et sted, man kan besøge. Og så trækker de altså lyset ind i stedet for. Mega nice. Derfor har de lavet sådan et stort kalejdoskop herinde, som man kan komme ind i. Så er du klar på, at vi skal lave vores egne kalejdoskoper? Max. Så lad os komme i gang. Det første, vi skal gøre, det er, at vi skal lave spejlinger inde i vores paprør. Spejlet, det er nemlig det, der gør, at man kan lave de her flotte, symmetriske mønstre ud af alt det nips, vi har fundet frem. Se, nu har vi 2 spejle her. Og hvis jeg nu lægger, nu har jeg bare lige sådan en form her. Hvis jeg lægger den her, så kan du se, så blev der 4 af dem. Hvis jeg så lige vinkler spejlet lidt her, så kan du se, så kommer der flere. Så det vil sige, at det handler om, hvordan de sådan er vinklet på hinanden? Ja, lige præcis. Alt efter, hvor mange spejlinger der kommer. Og når man så skal lave noget, der er uendeligt, så skal man have mindst 3 spejle. Man kan selvfølgelig også bruge flere, så bliver det også uendeligt. Men så er det altså sluttet helt tæt, og så bliver det bare ved med at blive spejlet i en uendelighed, og det er altså mega flot. Og det er lidt det, der kommer til at ske med dem her jo. Lige præcis. Så lad os gøre det. Ja, lad os gøre det. Hvordan får man den til at sidde fast? Jeg skal bare Sådan bøje her. den sådan Bøje her. den. Så nia. Kan du komme nia? Det, der skal ske nu, det er, at vi skal have noget nice nips lige hernede i. Når man fyrer det hernede i, så tænker man bare sådan, Hvordan skal det blive flot? Men når man så kigger ind i, så på grund af spejlingerne, så er der blomster og alt muligt flot. Cool, jeg er ready. Vi har lidt nice nips at vælge imellem her. For eksempel har vi noget peber her, rosepeber, som er sådan noget rødt peber, der er vildt flot. Og det her, det er sådan mini-pasta-skruer-agtigt. Lækkert. Det fede, det vil være, hvis man bare finder det, man har derhjemme. Altså gå ud i køkkenskuffen, find noget pasta, find noget peber, find noget Havregryn, farve det med frugtfarve. alt muligt. Man kan gøre alt muligt. Ja. Helt sikkert. Så skal vi ikke bare... Lad os bare komme i gang. Jeg tænker, jeg lige prøver at putte lidt pasta her i. Med de her perler. Ui, det er nice det her. Okay, jeg er færdig. Jeg er også færdig lige om lidt. Tricket er ikke at sådan fylde den helt ud, fordi det skal være sådan, at det kan bevæge sig. Så er jeg Så færdig. det er faktisk fint. Ej. Fedt. Hvad er næste skridt, Julie? Det er rotation. Den roterer det fint. Ja, det gør den. Men kunne det ikke være fedt at lige sådan gøre det lidt mere personligt? Helt klart. Ja, og det tænker jeg, vi skulle bruge det der papir til. Mønstret papir. Så det er bare om at vælge. Jeg tager den her. Ja, jeg tror, den vil jeg gerne have. Så det, der er vigtigt med det her mavebælte, det er jo, at det ikke er for stort. Så du skal ligesom finde en eller anden størrelse, hvor du også stadigvæk kan holde fast ved paprøret. Jeg prøver. Years later. Det kan jeg da godt se. Det er både sådan mere personligt, og så bliver det faktisk lidt nemmere at dreje det rundt. Må jeg se din? Ja, må jeg se din? Ej, hvor er din mega fed. Ej, det er din altså også. De her farver er bare sygt gode sammen. Ja, Pasta og pink. De passer totalt godt til det der udenpå. Fedt, Diana. Det var alt, hvad vi havde på programmet i dag. Jeg håber, I derhjemme har hygget jer og får lavet nogle vildt fede kalejdoskoper. Og hey, husk at like, subscribe og kommentere. Det er så hyggeligt at høre fra jer og se, hvad I godt kan lide. Og så er der ikke andet tilbage at sige, end vi ses på Utzon Center. Hej! What? Det ser for vildt ud. Prøv at se. Wow.